www.bogleaders.com. Denne hjemmeside er for bogelskende mennesker, hvor man kan komme ind og læse om forskellige bøger, og man kan også meget mere. Blandt andet så har man mulighed for genresortering, hvor man under Explore kan gå ind under genre, og så klikke sig videre på de genrer, som man interesserer sig for. Og man kan blandt andet, hvis man nu siger, at vi rigtig godt kan lide klassisk, så kan vi sige, at den her bog, den ser spændende ud, så kommer den med nogle forslag på nogle nye for det her, og så kan vi læse et lille resumé af bogen, ret kort, og så kan vi, hvis vi gerne vil læse den, kan vi tilføje den til en liste, eller hvis vi har læst den, så kan vi give den stjerner, så andre kan se, hvor gode jeg synes den er. Du kan også kommentere på bogen og læse andre kommentarer og alt sådan noget. Ja. På hjemmesiden kan vi også komme ind på grupper. Vi kan blandt andet være med i grupper, både sådan noget med bøger, hvor brugere anbefaler bøger, og du kan også komme ind på nogle, hvor det mere er sådan noget med quiz og sjov og noget af den slags. Man kan i hvert fald få venner. Man kan følge andre brugere. Og så kan man også få følgere. Og det vil sige, at igennem denne hjemmeside, så kan man få venner. Under Explore op i højre hjørne kan man se stort set alle de ting, du kan. Der var genresortering, og så er der også sådan noget som Choice Awards og populære ting. Men så er der også sådan noget som quiz, hvor du kan quizze i forskellige kategorier for forskellige bøger, du har læst, eller bare generelt om en specifik bog, eller sådan mere overordnet. Du kan også finde citater fra forskellige bøger og meget mere under Explore. En ting du ikke kan på hjemmesiden er at købe de bøger du finder. Det er udelukkende en hjemmeside til vejledning til bøger og det sociale omkring bøger og dele oplevelser og sådan. Ja. Noget andet som man også kan, det er at man kan gå ind og tjekke de mest populære bøger. På den måde der kan man få inspiration til at læse nye bøger, og så kan man ligesom også vælge perioden for de populære bøger. Ja. På denne hjemmeside kan man også søge på forskellige bøger, og man kan søge på forfattere og meget mere. Og så vil jeg også gerne tilføje, at man kan få bøger på forskellige sprog. Og ja, ellers har vi ikke mere at sige om denne gode hjemmeside. Så ja.